lavet den her tilbygning, fordi vi har mere brug for plads, og især plads til langdistancepassagerer. Her har folk jo en længere rejse foran sig, og derfor er det endnu vigtigere, at de føler sig godt tilpas. Så bygningen indeholder sådan et rent hvidt rum med en sort himmel med store runde lamper. I arkitekturen der har vi arbejdet med variationer over lys og mørke. Og det gør vi også i indretningsprojektet. Og for eksempel med syverstolen her, så har vi valgt en mørk ask, sort ask, som tillader små variationer, og vi også patinerer forskelligt. Variationerne fremstår også tydeligt herude med, at der er nogen, der er ren skalstol, og så er der nogen, der er polstrede, og nogen, der har armlæn, og nogen, der ikke har armlæn, osv. Så den variation er også iboende i indretningsprojektet. Når vi skulle indrette rummet her, så har det været vigtigt for os at arbejde både i en lavere højde og i en højere højde, om du vil. Og det, at alle stolene er monteret på søjler, giver sådan en dejlig beslutsomhed og lethed, som passer utrolig godt til bygningens arkitektur. Det understreger identiteten herude. Det vi er gået efter her, det er at give passagererne en rigtig god oplevelse af luft, lys og udsyn. En luftig oplevelse, en oplevelse af ro. Det er meget vigtigt, at passagererne får ro, så har god plads. Måden vi har gjort det på her er, at vi har haft studier omkring, hvordan folk rejser, når de rejser som enkeltpersoner, som par og i grupper. Og så har vi indrettet rummet efter det, sådan så stolene ikke står på lange rækker, fordi så sætter folk sig på hver anden stol, men snarere står i grupper efter, hvor mange vi mener, der rejser enkelt, dobbelt osv. Så er det sådan, at nogle stole er polstrede, det er dem, der er tættest ved vinduerne, for så trækker folk derud, det er dem, der ser behageligst ud. Så er der nogle, der er mindre polstrede, og de er sådan tættere ind mod midten. Og det får folk til at sprede sig ud, og de føler ikke, de bliver manipuleret, men de får en meget bedre oplevelse. Vi kan se effektivitet for flyselskaberne, fordi flyene kommer faktisk hurtigere afsted. Det var vigtigt for os at bygherre at sætte et dansk møbel ind. Og efter grundig overvejelse sammen med bygherren faldt valget så på Frits Hansen. Og det var en kombination af to ting. Altså dels ligger de inde med den klassiker, vi var ude efter, og dels er det et firma, som vi vidste kunne levere varen. Når vi har valgt at indgå et samarbejde med Frits Hansen, har det jo også været fordi, at vi vidste, at vi kunne lave et udviklingssamarbejde på de forskellige møbler. Syveren er jo kommet på en søjle med et særligt beslag, med nogle særlige bolde, der kan gå ned igennem lige præcis det her smukke marmorgulv, og ligeledes med dotstolen også. Når man placerer sådan en klassiker som en syver, så signalerer det selvfølgelig kvalitet og styrke, men det sender også nogle klare tråde tilbage til sådan dansk møbelkunst og dansk kulturarv, som vi har følt været super vigtig for stemningen og for rummets identitet. Det har været vigtigt for os at skabe et miljø, hvor man som passager bliver taget godt imod. Man skal være godt behandlet, og så skal man ligesom være godt sendt afsted. Og gerne med en følelse af en smag af Danmark i kroppen, når man tager herfra. I Københavns Lufthavn er det vigtigt for os, at folk har det, vi kalder en ekstraordinær oplevelse. For os er møblerne en vigtig del af det, vi kalder sense of place. Det vil sige, at folk kan mærke, hvor de er. Der er mange lufthavne i verden, der er ret anonyme. Man kunne være i mange forskellige lufthavne uden rigtig at vide det. Vi går rigtig meget ud af, at folk ved, hvor de er, at de ved, de er i Danmark. Og her er syverstolen selvfølgelig et vigtigt ikon, som siger, jamen vi er i Danmark, og rigtig mange mennesker i verden kender jo den stol. Og derfor valgte vi syverstolen som en del af designet for netop at give den fornemmelse af, wow, jeg ved præcis, hvor jeg er, og øvrigt så ser det rigtig flot ud.